Indzoomrobotten er nem at samle. Man starter med at fjerne de to skruer her. Så tager man robothovedet og sætter på. Trykker helt ned og skruer fast igen. Skålen monteres ved at sætte dem ned i grillen her og dreje til siden. Robotten den kan stå på bordet, men man kan også sætte den fast på medfølgende holder. Så mangler vi bare at sætte strøm i stikkontakten og lige sætte USB-kabel ind her. Ved at løsne den her møtrik, så kan man styre den vinkel, bolden kommer ud med. Hvis eksempelvis maskinen den skal save, så løsner man skruen, sænker hovedet helt ned, så bolden ryger ned i egen plade, så der kommer en save. Hvis den skal skyde direkte over nettet, så løsner man skruen igen, løfter hovedet op, spænder fast. Der er fire knapper på betjeningspanelet. On, hvor du starter robotten, og den styrer også, hvor hurtigt bolden kommer ud efter hinanden. Oscillation, det betyder, at man vil træne benarbejde, hvor man får maskinen til at køre fra side til side. Så sidder der to små hjul inde i hovedet på robotten, og det bruger du til at styre, om det skal være underskru eller overskru. Så man skruer op her, og ved underskru skruer man op her, indtil man har den ønskemængde henholdsvis underskru og overskru.